er simpelthen lige kommet helt ny sæson ind i Rocket League. Og det skal vi tage et kig på. I dag så er der altså planen, at vi skal prøve at få min rank ind i sæson 3. Og så skal vi tage et kig på, hvad der er nyt i den her sæson. Men inden vi lige starter, så hvis I altså ikke har set min flytteblog ind på min vlogkanal, så har jeg altså lige uploadet en flytteblog derinde. Altså den allerførste flytteblog sammen med min kæreste. Så hvis I ikke har set den, så er der altså link til min vlogkanal lige ned i beskrivelsen. Hop endelig ind og tjek den ud, det vil gøre mig mega glad. Og lad os så komme i gang med den her video her. Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til allerførste video inden for sæson 3 ind i Rocket League. Det her det er altså første gang, jeg logger ind i den helt nye sæson. Jeg ved ikke engang, hvad der er nyt endnu overhovedet. Der er noget nyt i baggrunden. Jeg synes, det ligner... Ja, der står sæson 3 og sådan lidt. Og det ligner altså også, at freeplay er lavet om. Det her, det er vist efter hvad jeg kan se, en freeplay arena. Så ja, det er vist også lavet om. Der er alle mulige balloner og sådan noget i baggrunden. Og alt muligt. Jeg ved ikke lige, hvad den her sæson går ud på. Inden den her video lige helt begynder, så kommer man da subscribe, hvis man altid lige på skærmen her. Så du kan tage at kunne tænke sig at poppe op og få et shoutout og blive dagens subscriber i næste video. Så kan man lige skynde sig ned og trykke på noget af den her. Så skynd dig lige at gøre det, hvis du vil være sindssygt fedt at have dig med. Jeg ved ikke, hvad vi ellers skal tage kig på. Altså, jeg har lige logget ind, og jeg har lige spillet nogle enkelte 1v1's, som I kan se her. Og indtil videre, så er jeg på 840 MMR. Og det er cirka det samme, som jeg havde i forrige sæson. Så det er sådan, okay, vi kan også lige se, ikke tournaments. Vi kan lige se ind i de andre. Dem har jeg slet ikke spillet nogen af endnu. Jeg tænker, vi skal lave nogle andre videoer, hvor vi ligesom spiller 3v3 og 2v2 med nogle teammates eller et eller andet der. Training, jeg har også lige spillet en tutorial, der ligesom var kommet. Der er kommet sådan en basic tutorial. Det er også nyt, åbenbart. Extra modes, jeg ved ikke, dem skal vi også have nogle ranks i. Vi skal have en hoops rank og sådan lidt af hvert. Og så ved jeg ikke, hvad der ellers er af nye ting. Workshop maps, der har vi stadigvæk workshop maps. Okay, og der er nogle missioner sat ud til her. Ja, dem skal vi lige have claimet. Sådan der. Hov, hvad var det? Jeg var lige ved at købe alt muligt. Rocket Pass. Nå ja, vi skal have Rocket Pass. Det er rigtigt. Men jeg har ikke rigtig råd til bundle, hvor man får... Hvad får man med her? Det ser ud til, at man får nogle biler. Gør man det? Får man biler i den her? Premium rewards cannot be traded. Ja, det er fint. Jeg ved altså ikke, om man får biler med i den her, men jeg tror bare, vi tager den her, den allerførste. Det er helt fint. Der får man også en bil. What? Okay, nå, ja, vi købte i hvert fald lige Rocket Pass, det tænker jeg, altså det plejer jeg at gøre. Så det er selvfølgelig super fedt. Hvis I også har lyst til at købe Rocket Pass ind i Rocket League, så kan man selvfølgelig gå op i... nu glemte jeg at bruge min egen supporter creator kode. Man kan gå herop, og så kan man skrive Judex, sådan der, bum, og så kan man simpelthen supporte mig, hvis man har lyst til det. Det glemte jeg at gøre ved min egen, men altså hvis I har lyst til at støtte mig, når I ligesom køber Rocket Pass eller andet, så kan I selvfølgelig gøre det. Det er 100% valgfrit, og det er egentlig bare op i højre hjørne. I kan se det, hvis jeg lige gør sådan her, bum, op i højre hjørne. Derovre, der står supporting Judex i 14 dage. Så ja, det er super nemt. Jeg ved ikke, hvad der ellers er nyt. Altså, vi har lige kigget på itemshoppen. Jeg tænker bare lige, inden vi lige går ind i et game og alt sådan noget der, så tænker jeg lige, vi skal tage et kig på alle de ting, der er. Der er noget, der er noget free item. Jeg ved ikke, om det har noget med den nye sæson at gøre. Det er en lama, den tror jeg allerede, jeg har. Har jeg ikke det? Jo, det burde jeg gerne have. Det tror jeg. Der er noget bundles. Er der nye bundles? Er der noget som helst? Der er en ny bil sat ud til. Er den her ikke ny? Nej, det ved jeg ikke, om den er. Okay, og hvad der er e-sport? Det kender vi godt. Vi kender godt e-sport. Jægerpack. Den har vi også godt set. Starterpack. Det er en ny starterpack. Eller hvad? Er det ikke det? Det tror jeg da. Jeg ved det ikke helt. I don't know. Og så er der noget... det er som det plejer at være. Jeg synes ikke rigtigt, der er noget nyt som sådan inde i Rocket League. Hvad med her season? Vi har faktisk allerede klaret nogen her. Hov, hvad laver jeg? Vi skal herover. Vi klarer den der. Prøv at se. Hvad er det der? Limited topper, kapper. Det er bare en... vi har også drops. Det skal vi også lige åbne. Vi har jo... man får jo drops, hver gang man kommer ind i en ny sæson. Jeg tror, det ligger herinde i... trade-in. Wow, det er også nyt, ser det ud til. Okay, så der kan man simpelthen trade ting op til... Black market items og sådan lidt, det skal vi nok tage et kig på et tidspunkt. Manage inventory, prøv at se her. Yes, lige præcis, boom. Vi har simpelthen nogle drops her, som I kan se. Lad os få åbnet nogle af dem. Der er noget uncommon, vi har bare en af dem. Lad os bare lige åbne den, og så lad os se, hvad vi får. Tænk bare lige, vi åbner de her drops her, fordi vi har nogle stykker af dem. Og vi skal sådan lidt have dem åbnet for at se, hvad vi ligesom får, ikke? Så ja, jeg havde ikke regnet med noget særligt godt i den der. Så har vi noget rare drop, dem har vi 6 stykker af. Lad os få åbnet nogle af dem. Håb på noget godt. Kom nu, man kan faktisk godt få røde items i den her. Tror jeg, man kan i rare, kan man ikke det? Altså, en Esper Rare Reels. Okay, jo, man kan faktisk godt få import drop. Det er faktisk ret nice. Jeg tænker lige, vi åbner dropsene. Hvis vi får noget vildt, så skal jeg nok vise det. Men ellers så springer vi bare over det, fordi man plejer ikke at få særlig gode ting i det her. Okay, et lillet item. Ikke fordi det er særlig fedt, men vi fik et lillet item. Det er vel okay. Hey, lillet igen. Og den fik vi faktisk i, Picket Very Rare Wheels. Vi er i gang med at åbne Very Rare Drops nu. Så en lilla, den er faktisk ikke særlig god. Det er det er faktisk det dårligste, vi kan få. Og en lilla igen. Okay, det var ikke så godt. Men ja. Wow. Den ser da cool ud, gør den ikke det? Det synes jeg lidt. En lille smule. Og så har vi simpelthen den røde her. Der kan vi basically kun få rødt, eller op efter. Så det er faktisk en ret god en. Det her drop her, det er ret godt. Lad os prøve at se, hvad vi får.
Vi får en rød, men det, altså, det kunne godt have været bedre. Det kunne det virkelig godt. Altså, vi fik et eller andet, jeg ved det ikke helt. Det var ikke rigtig det vildeste. Nå, jeg tænker, vi hopper ind i en 1v1, og så glæder mig til, at vi får vores rank. Vi mangler sådan 3 games eller sådan noget, så lad os se, hvad for den rank vi får i 1v1. Okay, alle sammen, vi er simpelthen kommet ind i et game i en 1v1, og jeg håber på, at vi kan vinde. Nu vil vi se, hvor god ham her er. Lad os prøve at se. Vi kører i hvert fald her, og han laver ikke speed flips. Det gør han ikke. Åh, der er en god en hår. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Skal vi lige på taget der over ham måske? Nej, dammit. Det kunne vi ikke. Vi skal skynde os tilbage. Jeg tror måske, han griber den der, og så er han god. Han er faktisk okay. Åh, den når han ikke. Det gør han simpelthen ikke. Og den her vej, og ned her, og bum, bang. Ej, den fløj ikke særlig højt op i luften. Vi afleverede den egentlig bare til ham. Okay, han skyder den i hvert fald, og spørgsmålet er, om vi kan gribe den på væggen. Det kunne jeg ikke. Super dumt, mega dumt, og... nej, vel, ja, det var ondt. Ej, okay, jeg scorede lige et selvmål. Det er virkelig nederen. Det ved jeg ikke. Altså, jeg hoppede op efter den, så misser jeg den. Så rammer jeg den backboard, og så rammer jeg den selv. Ej, var det så heldigt, mand. Altså, ja, det var super dårligt at misse den. Og så er det bare uheldigt også, at jeg rammer den bagefter. Det er super nederen. Ej, så flyver jeg op i luften. Den når han. Vi kørte ind i ham. Bum, væk med den. Og den får vi ikke lov til at få. Og han har boost, og ja, den når vi heller ikke. Selvfølgelig, mand. Selvfølgelig. Kick-off mål 2 gange i træk føler jeg lidt... Ej, den første, der var måske ikke en kick-off mål. Det var et kick-off mål, fordi jeg havde ikke noget boost. Jeg nåede ikke at blive cover sådan ordentligt, og jeg kunne ikke gøre noget der. Det var sådan lidt et kick-off mål. Jeg nåede ikke engang at få et boost. Jeg kalder det et kick-off mål, hvis man ikke når at få en boost, inden der er scoret. Det vil jeg kalde det. Okay, her der har vi... Ja, gode muligheder. Han lader boosten være til os og rundt om ham. Og der... Nej. Okay, så skal vi bare lige have den her. Så skal vi have den der. Op ad siden. Og der, og ram igen. Let's go. Sindssygt, mand. Okay, den var god. Nice shot, skriver han. Thanks. Den var ret vild. Vi fløj lige op ad siden og lige greb den, og så tog vi ham. Okay, han laver ikke fast kickoff, så jeg laver lige backflip her, så ved han den ikke. Rundt om der, og jeg ved ikke om vi når den, men hvis vi gør den, når han. Okay, jamen så lad os bare lige hente det boost, men jeg tror, vi skal gøre det helt derhjemme, fordi at han er allerede klar faktisk. Kan vi, jeg når ikke at få noget boost overhovedet. Han skød den op ad siden. Really? Har han boost? Det havde han. Vi kan også lige have en boost her. Super godt. Bum. Gratis mål. Simpelthen. Nice, man. Okay. Han gik lidt amok op i chatten. Det er fair nok. Alright, vi fik et mål der. Det står 2-2 nu. Vi er kommet lidt tilbage igen i kampen. Det er meget godt. Okay, lad os prøve at se, hvad for et kickoff vi får her. Jeg tror, vi skal være hurtige til at hoppe sådan der. Ja, tak. Fordi så kan vi nemlig... han laver heller ikke sådan... Åh nej. Vi kører tilbage. Jeg skal have noget boost på vejen. Sådan der. Og hvad han tænker sig? Skyd. Ja. Han får den rundt om mig. Okay, den ramte han ikke. Den får han. Jeg ved ikke, hvad jeg lavede der til sidst. Jeg ved ikke, hvorfor jeg hoppede efter den. Hvorfor? Hvad var det, jeg lavede? Jeg hoppede efter den der. Det er dumt. Jeg troede faktisk, den var tættere på mål. Jeg troede faktisk, den ville gå ind. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg kalkulerede så dårligt. Den skulle jeg ikke have hoppet efter. Og hvis jeg hoppede efter den, så skulle jeg ramme den. Så det var bare super dårligt. Den der, den får han. Og jeg tror, han kørte den op i vingerne. Nej, han skyder den mig. Han skyder den mig. Alright, lad os prøve at se, han rammer den der, og BUM! Skyder den bare af pokker til. Okay, hvad har han tænkt sig? Han skyder den op i væggen. Nej, men så glemmer jeg dobbelthop. Okay, jeg er lidt slatten her lige nu. Det ved jeg ikke lige, hvad jeg laver. Forbi ham der. Han når den. Den når han der. Op ad siden. Han kommer til at lave en air dribble, hvis han er god nok til det. Det gjorde han så ikke, og så rammer han den igen. Og så har jeg den. BUM! Op ad siden der. Og dribler den her. Det behøver jeg ikke engang. Det ved jeg ikke engang. Jeg prøvede ellers at tæmme den, men så misser jeg den, og så går den ind alligevel. Alright, det er lidt heldigt. 3-3 står det. Han går lidt amok op i chatten, vil jeg sige, hver gang jeg scorer på ham. Sådan er det. Lad os prøve at se. Men han er altså ikke så god til... han er lige så dårlig som mig til kickoffs. Det er han virkelig. Det er helt sikkert. Lad os prøve at se. Rundt om der. Lad os drible den op på taget, hvis vi kan. Det kan vi ikke få lov til. Skyder den bare op af her. Han nakker mig. Men heldigvis så er den nede i hans side. Han når ikke at komme over til mig. Det når han ikke. Vi når for booster altså der. Så nu har han en chance. Jeg challenger lige fake her, og så rammer han den. Det er fint. Vi tvang ham lidt til at lave noget der. Jeg tror bare lige, jeg flyver efter den der. Bare lige skyder den lidt ind over. Han tog boosten der, så det vil sige, jeg skal hente. Jeg gav ham faktisk bare en bold. Det var lidt dumt. Måske skal jeg tage den her. Ja, sådan der. Okay, super. Det er fint. Ram der og ram igen. Bum, bare lige for at forvirre ham lidt. Og ram den her. Nej, hvad laver jeg? Nej, det er super dumt, han får den rundt om mig der. Jeg skal skynde mig tilbage nu. Han ramte den ikke, han missede den. Han havde ellers et gratis mål, hvis han bare lige havde ramt. Jeg ved ikke, hvad han laver. Han mangler boost, tror jeg. Gør han ikke? Nej, nu gør han ikke. Okay, den ryger over, og så kører jeg bare efter den der. Bum, ram igen, bum. Ja, og boost. Nej, han fik den, dammit, jeg skal skynde mig tilbage. Ej, jeg er travlt nu, den når jeg ikke. Jo, det gør jeg.
Bum. Sindssygt. Okay, der er gratis mål, hvis jeg kan nå det. Ej, han når tilbage, gør han ikke? Nej. Jo. Nej, så får han den over mig. Dammit. Vi forvirrer ham lige. Prøv at se. Spam. Det er nogle gange. Altså, nogle gange. Så kan man forvirre nogle gange, ikke? Med bare spamløs, fordi så tænker de sådan, hvad sker der i chatten? Og så misser de eller et eller andet, fordi at, ja. Så er der bare et eller andet. Great pass, nice one, skriver jeg. Det er det, man skriver. Så I got this. Så skriver han thanks. Men ikke engang med vilje, jeg vil give ham komplimenter for det, men ja, ja. Whatever. I det mindste var ikke toxic. Det er fint nok. Det står 4-3. Kom så. Vi skal altså lige hurtigt. Ej, jeg hoppede højt der. Nu bliver. Ej, jeg gav ham lige en chance. Det er måske ikke så godt. Hvad laver han? Når han den? Ej, så brugte jeg boost der. Hvad laver jeg? Det er fint nok, det er fint nok. Og han har taget min boost, så han kører efter den igen. Og jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg laver. Jeg når den ikke. Jeg har ikke boost. Jeg nåede den. Det var. Og så tager han min boost igen. Jeg chokede lige der. Det var helt sindssygt. Nu banger han den. Han har boost. Og ja. Ja, jeg kunne ikke gøre noget. Jeg har ikke noget boost. Han drainede mig for boost, og så kunne jeg ikke rigtig gøre noget. Så det var sådan lidt dumt. Jeg ved ikke heller, hvad jeg lavede. Jeg brugte bare min boost inde på mål. Uden nogen grund. Og jeg ved ikke lige, altså. Ja, jeg panikkede vist lidt, tror jeg. Det var ikke så smart. Der skulle jeg nok have spillet det anderledes. Det var sådan lidt min egen skyld, det der. Jeg ved ikke, han har nok læst, at jeg ligesom laver det der nogle gange. Så jeg tror ikke, han har tænkt sig. Ej, come on, kick-off mål igen. Okay, jeg tror vi har tabt den her. Han har 3 mål foran, og vi var mega uheldige der. Man kan, jeg ved ikke, altså jeg kunne selvfølgelig godt have lavet en bedre kick-off, fordi jeg hoppede lidt sent. Altså, når man ligesom der ved kick-off, når man ligesom har et større mellemrum mellem sine to. Man laver ligesom to hop, ikke? Hvis man har et større mellemrum, så flyver man højere op i luften mellem sine. Altså man trykker 2 gange på kryds, når man hopper. Eller når man, ja, der er kick-off. Jeg ved ikke, om det giver mening. Men hvis man trykker hurtigere, så flyver man ikke lige så højt op i luften. Hvis man har et større mellemrum mellem sine to hop, Så flyver man højt op i luften, men til gengæld så har man måske også en mulighed for at få en god kick-off nogle gange. Den ved jeg ikke, om han når. Ej, ærgerligt. Jeg skulle altså have været lidt hurtigere. Den når jeg ikke, og han får et mål, hvis ikke han er mega dårlig. Ja, han dribler der. Jeg kan måske godt skynde mig. Han når ikke at få den rundt om gangen. Og det gør han. LOL! Hvad? Han var bange for mig, tror jeg. What? Okay. Jeg får. Nej, hvorfor? Ej, come on, mand. Ej, han misser. What? Okay, det er ikke engang fordi, at han, altså han fejler sådan ret meget, men jeg tror heller ikke, at han tryharder lige så meget, i og med, at han ligesom er så meget foran. Nej, hvad laver jeg? Okay, jeg chokede igen. Prøv at høre, jeg er mega dårlig lige nu. Jeg har ikke engang opvarmet eller noget som helst. Det er sådan, det er bare dårligt lige nu. Det er det virkelig. Pinch? Nej, okay, no man. Jeg mangler boost. Lad os prøve at se her, om vi kan få, vi fik boost. Op i luften, og over ham. Ej. Han var klar på den. Prøv her, vi har tabt den her. Vi kan lige så godt bare lige prøve at få et sidste mål. Men nu får han et. Det, okay, han missede. Alright. Og ram. Og Jeg har ikke noget boost. Ja, han gik næsten efter at lave selvmål der. Nå, GG, skriver vi. Vi hopper videre til næste game. Alright, folkens. Vi er inde i næste game. Og jeg ved ikke lige, hvem vi spiller mod. Men det er en, der har vundet platin. Prøv at se, der lavede vi et mellemrum mellem hoppen igen. Og rundt om. Nej, så misser. Den bouncer. Jeg er ikke klar på den her bounce her. Nej, vi skal have noget boost. Han får i hvert fald også boost der, så nu er det vigtigt, at vi får noget. Og så ved jeg ikke, han laver nok et eller andet. Jeg ved ikke helt, hvad han laver. Bounce. Der. Nej, hvad? Han får den lige op igen. Rammer den? Lol. Okay, den var jeg ellers klar på, den ville gå ind. Det var jeg faktisk. Men det er fint nok. Hvad har han tænkt sig? Nej, den går heller ikke ind. Og jeg mangler boost. Okay, vi tager bare den her, så ved jeg ikke lige, hvad han har tænkt sig. Han får den nok forbi mig. Vi når at ramme den, men han er klar. Ja, okay. Jamen, super ærgerligt. Mega, mega nederen. Han pressede ret meget på. Og jeg skulle ikke have gået efter den der faktisk. Fordi jeg vidste, at han ville flippe den rundt om mig. Det var faktisk også. Altså, jeg prøvede lidt at pre-jump hans flip, men han flippede den sådan. Altså, han fik en ret vildere vinkel, end jeg lige havde regnet med. Boom. Går den ind? Det ved jeg ikke, om det er. Nej, okay. Og han når den der. Okay. Jeg prøvede ellers at pre-jump hans flip, og så. Ja, så pre-jumper jeg for meget. Jeg ved ikke, om I lod mærke til det. Jeg prøvede sådan lidt at komme ind foran, fordi at jeg vidste godt, at han ville skyde til den. Men så, jeg ved ikke, om han gjorde et eller andet. Han laver ikke fast flips, gør han? Nej. Okay, wow. Lad os bare lige få den væk her. Bum, han gik efter den der. Det skulle han ikke have gjort. Han går efter min boost. Og jeg ved ikke, hvad han laver. Okay, han kører den op ad væggen, gør han ikke? Nej, det gør han ikke. Vi kan godt lige nå at få en boost her, håber jeg. Lad os prøve at se. Og han rammer ikke. Ej, så skyder den ud i siden, men det er fint nok. Jeg tror godt, vi kan nå den. Det tror jeg. Bum. Og ja, okay. Alright, det er også en måde at gøre det på. Nej. Så spawner vi over i den forkerte side. Men det er okay. Det er okay. Lad os se, hvad han gør. Skyder den op ad siden. Og kan vi nå den? Der. Går den ind.
Yes, super. Vi har et mål. Alright, næste runde. Lad os se, hvordan det her det går. Vi får en... Skyder han op ad siden? Han skyder den op ad siden. Vi skal skynde os lige hurtigt at hente boost her. Og så tror jeg måske, vi når den. Banger han den? Laver han sådan en? Nej, hvad laver han? Han har boost. Hvad han laver han? Han er forvirret, tror jeg. Så bare lige, vi kører for den. Bare lige der, og bum. Kom så, kom så. Går den ind? Nej, jeg misser. Jeg misser seriøst. Ej, det er nederen. Det er mega nederen. Jeg fik heller ikke hans boost. Øv, mand. Okay, og hvad gør han? Han skyder den bare af pokker til. Okay, jeg skulle have vendt om hurtigere der. Bum. Sådan der, super. Der er et mål der. Nice. Jamen, 2-2 står det. Mega lækkert. Næste runde. Lad os prøve at se hurtigt. Og, rundt om ham der. Han kører efter min boost. Eller ikke min boost, midterboosten. Vi tager min boost her. Han rammer den der. Og jeg ved ikke, om han har den igen. Det tror jeg ikke. Nej, jeg over lidt. Men okay, han skyder den op ad væggen. Kommer han til at lave en airdribble, eller hvad han tænker sig? Nej, det har han ikke. Har han boost, eller hvad? Bum. Sådan der. Ryger den afsted. Jeg prøver bare lige at flyve efter den. Der. Går den ind. Ej, han ramte den også. Og jeg er rigtig dårlig til recovery lige nu. Det er rigtig dårligt, det her. Nej, han når den ikke. Okay, han er klar på at cut den. Og han gør det igen. Åh, nej. Okay, det er for langt. Det er for langt, makker. Skal vi bare lige være klar her. Bum. Og... Åh, nej. Okay, det er fint. Vi har masser af tid at løbe på. Vi kan godt nå tilbage. Og vi giver ham faktisk lidt noget tid lige nu. Det skal vi ikke have gjort. Han er baglæns lige nu. Og bum. Går den ind. Ah, dammit. Jeg vidste ellers bare, at han ville speed up. Jeg tror lige, vi gør sådan her. Og så... Der. Nej, jeg skulle have faked. Fordi han fløj jo efter den. Jeg ved ikke, om jeg når det her. Jeg ved ikke, om jeg når. Han er i hvert fald... Rammer han? Ja, det gør han. Det var faktisk et selvmål. Okay. Ja, jeg ved ikke. Jeg skulle nok have faked den allerførste. Fordi jeg vidste bare, at han ville flyve efter den, som om, at jeg ramte den igen. Jeg tænkte det nok. Så jeg skulle have faked den. Og det gjorde jeg ikke. Og så fik han bare en gratis mål. Eller, ja. Han fik en gratis bold, fordi at jeg ligesom var oppe i luften. Og så havde jeg ikke rigtig nogen muligheder. Boom. Ej, den går jeg ikke for. Jeg kører ned. Og... Bare 50. Nej, ærgerligt. Mega ærgerligt, fordi han får en bold nu, som han kan bruge til noget der rundt om. Og jeg misser boosten. Det er ikke godt, det her. Jeg rammer den bare lige sådan der væk med den. Jeg får boosten alligevel. What? Sådan der. Og kom så. Han flyver efter den. Det skulle han ikke have gjort. Lækkert. Der er et gratis mål. 3-3 står det simpelthen. Alright, næste runde. Kom så. Og bum. Sådan der. Det er en god kickoff. Jeg begynder at have nogle lag spikes nu. Det er fordi, jeg har optaget i den her video i mere end 20 minutter. Så begynder mit spil altid at lag. Det er super dumt. Kan jeg ramme? Ja, kom nu hurtigere, og bum, let's go, der er gratis mål igen. 4-3 står det, altså vi har en god mulighed lige nu, det har vi. Jeg tror lige, jeg genstarter, nej ikke nu. Vi genstarter ikke optagelsen, det gør vi ikke nu. Jeg tror ikke, jeg går efter den der, jeg går lidt ud i siden, og ja, trykker dobbelt ret hurtigt. Og så tror jeg lige, jeg banger den opad, nej, jeg misser. Ej, han går for den nu, han går efter den, oh my god, det er dumt, det er mega dumt det her. Jeg skyder den bare lige, bum, væk med den. Og jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg ved ikke, hvorfor jeg dobbelthoppede den der. Fordi den kunne vi godt have haft en hurtigere recover på. Hvad han tænkte. Så ikke godt, at jeg hoppede efter den der. Han banger den der, ikke? Jo, det gør han. Og han har den ikke igen. Så vi kan godt bare skyde den sådan der. Og forhåbentlig er han ikke klar. Bang den igen. Og... Ej, han når den der. Jeg skal hen mod boost. Jeg ved ikke, han dribler den op ad siden. Det er fint nok. Oh my god. Jeg ved ikke, om I kan se mine leg spikes. Okay, hvad gør han? Rammer han igen. Åh, oh, lagspikes, oh my god. Okay, det er ikke godt det her. Det er ikke godt, kan jeg ramme ham? Nej. Bum, forbi ham. Og ram igen, makker. Oh. Ja, det er fint. Jeg var lige ved at miste den der. Jeg var ved at... Ja, det var ikke så godt. Men det er fint, prøv at høre. 5-3 står det. Og vi er næsten færdige med det her game, forhåbentlig. Så kan jeg igen starte min optagelse. Men ja, nu skal vi lige vinde det her. Det er lidt vigtigt, ikke? Lad os lige prøve at se. Bum, hurtigt. Og han får den der. Jeg ved ikke, om han laver ikke så tit airdribble. Så jeg tvivler på, at han går for en airdribble. Han går for at skyde den direkte på mål. Og jeg ved ikke, hvad jeg laver. Prøv, jeg har så mange lagspikes lige nu. Jeg kunne godt have savet den der lidt bedre. Åh, nej, okay, den var ikke så god, men jeg får boosten, og vi vinder ret meget tid på det, så ja, han leger bare lidt rundt lige nu, tror jeg. Han kan i hvert fald ikke nå det, jeg ved ikke, den går vi ikke for, gør vi? Nej, whatever, den er tabt for ham. Sindssygt, vi hopper ind i næste game. Drenge og piger, jeg tror, det her det er det aller sidste game, inden vi får rank ind i Rocket League, okay, eller i en ven i hvert fald, jeg ved ikke, om vi kan nå den her, og bum, over ham. Nej, den er ikke helt god, jeg ved ikke, om jeg burde flyve for den der, måske bare, bum, går den ind. Nej, okay, det kunne ellers have været ret fedt. Jeg vidste ikke, om han havde boost eller ej, så jeg kunne lige så godt bare lige prøve. Åh, der går han for den, simpelthen. Boom. Ej, come on. Ej, det er uheldigt, det er mega nederen. Okay, det er det, man kalder en rigtig dårlig 50. Det var virkelig dårligt. 1-0 til ham. Lidt på noget luck, men det kan man jo aldrig rigtig gøre noget ved. Altså,
Ja, man kan altid call lock og sådan noget der, men når alt kommer til alt, så har man stadigvæk et mål mindre end modstanderen. Bump ham? Nej, okay. Jeg ved ikke, måske bare få den ind over, og han er klar på den. Den er ikke god, den er ikke god. Jeg tror bare lige, jeg rammer den der. Bum, forbi ham. Jeg skal have boosten der, og rammer han igen. Nej, okay. Ej, hvad? Det er simpelthen løgn. Bum, forbi ham. Okay, og jeg tror, vi går efter en air dribble her. Jeg tror det. Det skulle jeg ikke have gjort. Det skulle jeg ikke have gjort. Jeg skal skynde mig med recover. Der. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg ved ikke, hvad min recovery der det var. Jeg kom til at backflip, og så, ja, så kunne jeg ikke rigtig. Jeg ville gerne have lavet sådan en, ja, jeg ved ikke, hvad man kalder den. Sådan en, hvor man hopper, og så lige inden man lander jorden, så får man noget speed og sådan lidt. Altså, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Det var en, det er en fin kickoff, det der. Men det står stadigvæk. Oh, han missede. Boom, sådan der. Gratis mål. Ej, han skulle også, oh my god. Jeg skulle lige sorry. Det var, altså, det er også nederen, ikke, at miste den på den der måde. Men igen, hvis man misser på den måde der, så burde man da vende om. Laver han fast kickoff? Det gør han. Ah, dammit. Lol, han så det ikke, tror jeg. What? Han så ikke det, jeg lavede? Jeg når den ikke. Kom nu. Ej, den når vi ikke. Lad os bare lige skyde den indover, og... Ej, han er klar. Han prøvede at bombe mig. Okay. Jeg tror, vi faker... Nej, det gør vi ikke. Boost. Ja. Og han... Okay, jeg ved ikke, hvad der foregår. Jeg ved seriøst ikke, hvad der foregår. Boom. Han har altså ikke noget boost. Hvis vi nu lige tager den her også, han får den der. Okay, det er så i orden. Boom, væk med den, og han får den ind over. Hvis jeg bare lige rammer den, god 50. Rigtig god 50, han prøver at demo mig, gør han ikke? Der, går den ind. Ja tak, let's go. Oh my god, jamen prøv at se, han prøver at demo mig. Jeg ved ikke, om man kan se det. Han prøver, ja, det gjorde han ikke engang. What? Han kørte bare efter den der. Okay, det er også noget af en vinkel, altså den tror jeg ikke lige, han var klar på. Åh, han går amok op i chatten. Sådan er det. 2-2 står det. Lad os prøve at se, han laver fast kickoff ud til. Det er rigtig dårligt for mig. Det er virkelig, virkelig dårligt. Jeg tror ikke rigtig, jeg kan nå den. Nej, det kan jeg ikke. Det er en kickoff goal. Der er ikke noget at gøre ved det. Det er der virkelig ikke. Super uheldigt. Han laver også den der fast kickoff speed flip-agtig noget. Prøv at se. Altså, så ja, jeg rammer den lidt senere. Det er lidt svært at kalkulere nogle gange. Han får boosten. Jeg henter den her boost. Og væk med den. Jeg tror, jeg kører den op af siden her og rammer... jeg ved ikke, om jeg når den. Jeg tror ikke, jeg når den. Den fik han der. Op af siden måske. Der. Og... Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Nej. Den når jeg ikke. Recover den her. Der er gratis mål til ham. Nej, jeg når den ikke. Tror jeg. Nej. Okay. Sindssygt. What? Hvordan nåede han ikke den? Han havde boost og sådan noget der. Boom. Ramte den før ham. Boost. Og tag boosten igen. Han har boost. Okay. Ja. Hvis jeg bare lige rammer den der måske. Ja, nej. Jeg ved ikke, hvor han er henne. Jeg ved det ikke helt. Bare lige ramt den måske. Boost og... Over ham. Jeg ved det ikke helt. Går den ind? Ej, det er tæt på. Det er sindssygt tæt på. Jeg tror måske, jeg går efter en... Nej, det kan jeg ikke nå. Jeg kan ikke nå noget. Jeg kunne ikke nå at få den op ad siden. Hvad gør han? Han går bare efter den. Op ad siden. Og... Ej, så... Nej. Den er ikke god. Den kommer op ad der. Og bare lige væk med den. Sådan der, super. Det er fint, han kan ikke nå det, tror jeg. Det burde han ikke kunne. Og vi har den her. Ej, så får han boosten. Vi henter boost herovre. Det står 3-2. Det havde jeg ikke lige set, faktisk. Den går han efter, gør han ikke? Det er fint. Vi får ham til at skyde den direkte til os. Nej! Prøv at se, det er sådan en her, jeg har lavet. Bum! Sådan en, hvor man lige laver... Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Men hvor man lige laver sådan, hvor man får noget fart, fordi man lige hopper, inden man rammer væggen. Den når han ikke. Bum! Forbi ham. Og jeg tror, han er langsom. Det tror jeg, ja, det er han også. Super, godt nok. 3-3 står det. Let's go. Det her er altså det sidste game, så inden for sådan rank, så jeg tror, vi skal prøve lidt at try hard og få et win her. Det er lidt vigtigt. Han skriver, oh my god. Hver gang jeg får et mål, så er det som om, han skriver, oh my god til mig. Der. Nej. Der er gratis mål til ham, hvis han når den. Der er simpelthen gratis mål. Han har altså ikke noget boost. Der. Over til ham igen, desværre. Og så får han den opad. Oh my god, it's safe. Men jeg ved ikke, jo, vi når den. Og han har ikke noget boost. Han har simpelthen ikke noget boost. Ja, let's go. Han har ikke boost. Og prøv at se, han går helt amok op i chatten hver gang. Han går helt amok. Wow. Altså, ja, han er lidt toxic. Jeg ved ikke, om man skal gøre sådan der. Bare lige for at irritere ham lidt måske. Fordi at så, altså, når folk er sådan lidt toxic og skriver, oh my god. Og sådan virkelig går amok hver gang, man scorer på dem. Så er det godt lige at gøre dem lidt mere toxic nogle gange. Lad os lige prøve at gå efter en... Er dribble? Jeg ved ikke, jeg failer. Dammit, vi skal have den boost. Nej, jeg mister boosten. Okay, det er ikke godt. Playtime måske. Jeg ved ikke, om vi bare skal vente tiden af. Det er måske også dumt. Prøv at se, så kører den op ad siden. Det er fint. Skyder den ud til siden. Jeg vil gerne.
Han fejler lidt, tror jeg. Han kan ikke gøre noget der, kan han det? Nej, det tror jeg ikke rigtigt. Han kan ikke bruge det der til noget. Nu har jeg boost, og... Nej, han er nået tilbage, han er nået tilbage. Bare lige skyde den op ad siden der. Forvirrer ham måske lidt. Jeg ved det ikke, I don't know. Jeg ved ikke, hvad vi skulle have gjort. Vi skulle nok have skudt den ind mod mål. Han er fuldstændig off guard lige nu. Jeg ved ikke. Nej, så fejler jeg! Så fejler jeg, mand! Okay, vi kan godt nå at drible den, få den rundt om. Vi fik den ikke så godt rundt om, men det er, hvad det er. Jeg ved ikke, om vi kan nå den der. Den nåede vi ikke. Jeg tror, han når at få den. Det tror jeg. Altså, vi forvirrer ham lidt nu. Det virker seriøst nogle gange. Og se, så går han amok igen. Så går han seriøst amok. Hov, hvad laver jeg? Ups. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg gav ham lidt et frit skud der. Den går ikke ind, vel? Nej, den går ikke ind. Det gør nok. Det er fint. Op ad siden her. Jeg ved ikke, hvad jeg laver igen. ja, vi lader den bare ligge. Vi har vundet. Vi har simpelthen vundet. Vi vandt det sidste gang. Prøv at se, så går han amok igen. Well played, skriver vi lige til ham. Okay, lad os prøve at se. Hvad for en rank får vi? Jeg gætter på Diamond 1. Diamond 1. Sindssygt. Alright, jamen så er vi tilbage der, hvor vi var i sidste, season. Vi fik simpelthen Diamond 1 i 1v1 igen. Prøv at se, hvor meget han går amok. What, man? Vi får ham legit bare til at rage quit i en 1v1. GG, man. Men i hvert fald, Dang & Pia, det var altså første video af den nye sæson. Nej! Okay, jeg håber ikke, han mente det der, som han lige skrev. Det var i hvert fald første video inden for den nye sæson i Rocket League. Jeg håber virkelig, at I har nydt den. Hvis I har, så må I gerne kæmpe stort fedt like på videoen. Og hvis I gerne vil se flere videoer inden for den nye sæson i Rocket League, så skriv den i kommentarfeltet. Det kunne også være super fedt. Og hvis I er ny på kanalen også, skynd jer lige ned og abonner. Det vil også være mega fedt at have med. Tusind tak, fordi I ser med. Og så ses bare i næste video eller på næste livestream. Hej hej!